Ryssland, Centralamerika och Europa ligger under vatten. Det sista grundvattnet är sedan länge förorenat av salt. Kommer leva i ett inferno av krig och kannibalism. Va? Kjellua? Varför du lever då? Både dig och ham i fortiden vill det vara omöjligt för oss att nå jer. Jeg var to kroppe med en bevidsthed. Om få timer ville vi op i tidsbrugen. Året var 2017, og jeg var rejst ud for at redde verden. Odyssey to make salt water into fresh water. Der var kun to dage til hendes fly indstyrte i havet og sende sekvensen tilbage. Men selvfølgelig var det en fejl at kontakte hende. Vi åbnede tidsbrugen som aftalt. Han er ikke kommet hjem. Har I hørt det? Tanker den målen på mile på næsten tre. Jeg ledte efter noget. I say you took a one-way ticket. The reality is strong. Full of colors. Vores tilstedeværelse her bliver så påvirket i stor. A storm is coming, sir. Ministeren havde ret. Jeg var nødt til at gøre noget for det. Du ville komme til at leve. Men uden mig. Jeg ville dø for at stanse ham. Du kom. Jeg vidste ikke længere, om jeg var min egen ven eller fjende. Verden er på den anden ende. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg gjorde.